Her kommer lige nogle tommelfingerregler for at lave sådan en video til sit øh, nyhedsbrev. Vær konkret. Øh, det er rigtig godt at have noget konkret at tale ud fra, altså, som i det her tilfælde hvor jeg sidder over øh, køkkenbordet og har min øh, computer og har et website. Jeg kan tale ud fra en film, jeg kan tale ud fra. Men det kunne også være et produkt, man havde lavet. Man kunne sidde med det her, hvis det var. Men det er rigtig godt at have denne her, altså i tv-sprog kalder man det for den tredje dims. Men det er enormt godt at have noget, man kan tale ud fra, for det gør det nemmere for en selv. Altså man kan blive aflægget, ligesom jeg faktisk også bruger denne her tavle nu til Aguard. Det er det samme. Så vær konkret, og så selvfølgelig brænde igennem. Øhm, I det her tilfælde var jeg oprigtig meget glad for øh, den video, jeg havde set. Så det var ikke, det var ikke noget problem for mig at øh, fortælle begejstret om det. Og øh, det, Sådan kunne det jo også være for dig, altså man kan sige, det, hvis du nu er coach eller et eller andet, som har fået en, øh, en, en glad reaktion fra en af dine kunder, som øh, er glad for øh, din service, så er det da oplagt at fortælle om det. Det behøver ikke være øh, mere besværligt end det eller mere. Tænkt en sådan et eksempel, så, så, så noget, man, noget man går op i og noget man brænder for, det er også rigtig godt. Og så hvad er dit budskab? Det er vigtigt at du tænker over, hvad er egentlig dit budskab. Hvad vil du gerne have, at modtagerne af dit nyhedsbrev skal have ud af det her? Altså der skal være et budskab. Det, det, det nytter ikke noget, at man bare laver noget, hvor man går sådan og fortæller om, at nu har man været til det og det, og nu øh, går jeg her lidt på vejen og er til det her, her messe sådan noget. Altså, jeg har set nogle eksempler på sådan noget, og jeg synes, det er, det er lidt dødssygt, og det er lidt tidsbillet i hvert fald af, af folks øh, øh, tid. Så er det vigtigt at intro, budskab og slutning, den skal altså også være øh, meget klar i lige præcis øh, videoer til nyhedsbreve du skal have din intro. Du skal have din intro på plads. Øh, tænk, hvordan kommer jeg i gang med det her? Hvordan gør jeg det interessant? Hvordan øh, får jeg folk til at spise ører og sige, om det må jeg lige høre noget mere om? Så budskabet kan godt være beskrevet i nogle punkter, som du så... Det, gør, altså det er i hvert fald min måde at gøre det på. Jeg skriver måske det hele ned på et af 4 ark øh, men så bagefter krøller jeg det sammen og øh, laver det bare nogle punkter, som jeg kommer hen over. Det er især, vigtigt eller især nemt, hvis det er sådan, man har noget konkret at tale ud fra. Så budskab kan måske bare være nogle punkter, du kan tale henover, og så skal slutningen også være, være øh, lige øh, Altså, den skal du have skrevet ned og kun udenad, og det er meget vigtigt, at du, når du fra dit budskab og fra, fra budskabet kommer hen til slutningen, ved, okay, nu nærmer jeg mig slutningen, nu skal jeg kunne aflevere det. Øh, sådan folk sidder tilbage med et, hold da op, amen, tak, jeg var i et godt selskab. Det er ekstremt vigtigt, at slutningen er god. Altså, en video, den må aldrig nogensinde bare sådan dø ud, eller du må ikke bare sige... Uh, Nå, no, det var det. <laughs> altså det. det er vigtigt, at man har en god slutning til sidst. Og så uh, du skal optage din video og så uploade den til YouTube. Man kan ikke bare sende en uh, mail, altså en nyhedsmail ud med en video i. Den skal ligge hostet et eller andet sted, og det kunne man fx gøre på YouTube. Og når man så har gjort det, jamen så tager man bare uh, urlen uh, fra YouTube, uh, altså adressen derop, og kopierer ned i sin mail. Og så skal man selvfølgelig lave en, en tekst, som meget kort og interessevækkende lægger op til denne her øh, video. Og øh, så nedenunder i nyhedsbrevet kan der jo sagtens ligge links til øh, produkter, eller links til kurser, eller andet, som det har en sammenhæng med. Altså sådan, at der er en sammenhæng både mellem teksten, hvor du præsenterer, og med videoen, og så med dit, et link til, øh, til det, du gerne vil have folk til, eller øh, anvisninger på, hvad de skal gøre, når de har set din video. Ja, øh, jeg vil meget gerne se nogle eksempler på, øh, på videoer, så send dem endelig ind til Filmskole for Selvstændige's øh, Facebook-side, eller brug forum herinde, eller send nogen til mig. Øh, jeg er vild med, med videonydesbrev, så øh, bare kom i gang.